Hej sammen og velkommen til den her nye kanal, jeg har lige er startet. Så det er Lukas Saustrup Ekstra, hvor der kommer vlogs og sådan noget på. Alt muligt. Og det her er jo så min første vlog i dag. Hvor det filmet rundt i haven. Jeg vil sige, at den her, den kommer ikke sådan nogle subspecials på. Eller sådan nogle challenge. Jeg ved ikke, hvad man siger. Challenge. Vi skal bare channels. Challenge, så kommer det ikke her på. Fordi det her det er en lock-kanal, så det er ekstra. Og ja. Så vi skal udforske min hav i dag. Og det er sjovt, at jeg kan lige vise det med de træer her. To træer her, der går igennem. Så må jeg gå igennem den her. Så. Hvad er den her? Så, nu er jeg to op. Så har jeg gået igennem. Så er jeg mange. Så har vi simpelthen mine rotunder, det er ikke mine i Nords. De er super nice og rige. Men her på den her kommer der kun vlogs og sådan noget. Jeg vil også starte en gaming kanal. Ja, det vil også gerne starte en gaming kanal. Det var mega fedt her. Vi skal lige prøve at lære nogle skeder på trampolinen her. Så prøv lige at sætte. Så prøv lige at sætte her. Det menneskelige bræt. Boom. Boom. Det er så skidt. Hvor det sidder så. Oj, hvad så den. Nu er jeg godt, at jeg er lidt ked af, hvis jeg skal lige have mine sko på her. Nå, det slag. Kom med nu. Hvor er der meget mere nu? Så er vi på trampolin. Lad os prøve. Måske hvis det er lidt støj i baggrunden, hvis vi spiller fodbold deroppe. Så fløjten eller fløjt og sådan noget. Jeg vil se. Jeg skal bare da gå her. Prøv at gå herom. Der er der min lille her. Det har jeg ikke gjort før. Det her er huset. Og solen, kan man se. Og ja. Den her. Men mere nu, hovlig. Jeg skal møde mere nu. Jeg vil bare sige tak fordi I så med. Videoen her den er slut. Desværre. Må gerne huske at like, subscribe, abonnere og kommentere. Hvad for nogle vlogs jeg kunne lave næste gang. Så må jeg bare have det sådan søde. Vil du huske det? Nej. Hej.